Nå, Karoline. Hvad er det her Multimat for noget? Jamen, Multimat det er et kortspil med en terning inddelt i 6 forskellige kategorier, som hver træner en matematisk færdighed eller kompetence. Altså er det et matematikspil helt uden tekst. Ja. Hvilken overvejelse ligger der bag det her spil? Jamen, sidste år i efteråret, der oplevede vi den her massive flygtningestrøm, og vi så alle de her stakkels mennesker, der gik på motorvejen op gennem Danmark, og blev egentlig utrolig berørt af den situation. Samtidig fandt vi ud af, at halvdelen af de syriske flygtningebørn, de ikke modtager skolegang, og så tænkte vi må prøve at lave et eller andet, der kan hjælpe de her børn til at lære noget matematik. Ja. Hvad er det så, spil kan? Jamen, grunden til, at vi valgte at lave et spil, det er, at for det første så samler spil. Der er nogle faste rammer ved et spil, så det er dels en social aktivitet, men det er også en sjov måde at lære på, i og med, at der er noget konkurrence. Og det her med, at der så ikke er nogen tekst, at det kun er illustreret, det gør også, at det er rigtig nemt at gå til. Så uanset hvilket sprog man taler, så er det nemt at gå til. Ja. Tak skal du have, Karoline. Selv tak.